fotomessen her er, det kan man jo se, en stor publikumssucces. Og en fotomesse for mig er jo noget med en udstilling af udstyr, men her kan man også købe udstyr. Ja, det er korrekt. Nu er messen jo for første gang i København, så det er jo egentlig lidt interessant, hvordan den tager form. Om det er en ren inspirationsmesse, eller om det også er en messe, som måske hen ad vejen kan udvikle sig til også at være sådan et handelssted. Og jeg synes, det vi kan opleve, det vi har oplevet her indtil nu i år, har været meget positivt, en stor interesse, men hvor folk i virkeligheden kommer jo rigtig meget for at blive inspireret af foredrag, billedudstillinger og se på udstyret. Men der er også nogen, der gerne vil handle, og det som udstiller, er det jo et interessant fænomen. Og I har nogle tilbud? Ja, vi har nogle tilbud, ja. Det er klart, det har vi altid, og det er jo det, der trækker. Vi har også nogle gratis tilbud, som trækker meget. Vi har haft stort ryk mod vores stand på et gratis tilbud på noget software. Noget Capture One RAW software, og det har været en kæmpe succes. Så folk er også for at lave en god handel. Og I har en meget, meget stor stand. Ja. Ja, vi har en stor stand. Vi har også mange varer og repræsenterer mange forskellige brands, så det er jo vores rolle i det danske marked. Men det må jo være en investering, og der har jo været en vis, hvad skal vi sige, usikkerhed på, hvor mange der vil komme. Ja, det er korrekt. Det er en stor investering. Det er dyrt at deltage. Både i selvfølgelig i investering i stand og indretning, men jo også i mandskab og så videre. Men vi er ovenud positive. Vi er meget positivt overrasket. Måske også lidt, fordi vi ikke vidste helt, hvad vi skulle forvente os. Men der har været mange mennesker, og det har været virkelig interesserede mennesker, virkelig interesserede kunder, og de har også købt mange produkter. Så vi har mange brands, det er jo vores lod. Men vi er jo også, det er også dejligt at få lov at vise dem frem. Og I er jo professionel leverandør til den professionelle branche, og en grossist kaldte man det i gamle dage. Og der er også fotohandlerkæder. Er der ikke sådan en, hvad skal vi sige, en skævhed der? Jeg tror ikke, det er en skævhed. Jeg tror egentlig, vi komplementerer hinanden meget godt, fordi man kan sige, at vores produkter starter jo rent prismæssigt der, hvor fotokædernes produkter stopper. Vi starter for eksempel på Canon og Nikon med 5D, D800, og sælger opad til D4 og D1X, altså de meget dyre produkter. Og fotokæderne koncentrerer sig jo mere om konsumentprodukterne. Så jeg vil egentlig sige, at selvfølgelig er der et konkurrenceelement, naturligvis, det skal der jo også være. Men der er også et godt, vi komplementerer egentlig hinanden meget godt, så de fleste af produkterne er repræsenteret her. Ikke? Og jeg bemærker jo også, at I har store skilte med Canon og Nikon og så videre, som også har udstillingsstande her. Det er jo også en særlig, hvad skal vi sige, konstellation. Jamen det er jo vores, altså sådan er det jo også i hverdagen, at Canon og Nikon sælger jo ikke selv deres produkter til nogen. De sælger det jo via forhandlere. Så man kan sige, at den arbejdsdeling, der er på sådan en messe, er jo, at Canon og Nikon er her og taler om deres produkter. Og hvis der er nogen, der vil købe her nu, så sælger de ikke selv. Og så henviser de til deres forhandlere. Og det er derfor, vi står her og sælger Canon og Nikon-produkterne også. Så det er i og for sig ikke anderledes end i hverdagen. Det afspejler den kanalstruktur, som der er på de her produkter. Nu er det gået så godt, som I turde håbe på. Hvad bliver det næste? Hvornår kommer der en udstilling igen? Jeg håber, der bliver en årligt. Jeg synes, det her indtil videre har vist, at der er et behov. Og vi er meget positive. Og det kan jeg fornemme på mine forhandlerkollegaer og på producenterne, at alle er rigtig glade. Og det er selvfølgelig klart, når det er første gang, det har været her, så er det jo lidt noget, man siger, hvordan skal det gå? Og er der et behov? Men det er der altså. Så jeg håber, den bliver årligt tilbagevendende. Og det synes jeg, det ser ud til er realistisk på nuværende tidspunkt.